Hvad siger du, mor? Jeg siger tak for mig. Ja, velbekomme. Jeg skal lige vaske op. Vil du ind og sove nu? Ja. Det vil du helst? Ja. Det var det. Så hjælper jeg dig ind. Jeg skal vaske lige op, ikke? Noget te? Nej. Nej, det sidste. Det sidste det år. Hvad er det? Der.